Hej, jeg er Benny One, og godmorgen, og velkommen til noget mere til dig med Bøtje, ikke? Velkommen til Spækkeville. Det tror jeg faktisk ikke, at vi kender. Okay. Hvad er det, du ved at lave her? En stup? Og så, det er sådan noget meget træinspireret ekstrem holisme. Holisme? Ja, holisme, ikke? Altså. Okay. Fucking blow this shit up, man. Fucking blow this shit up, ikke? Nå, no, det er sådan en granat, der ikke ødelægger. Ja, det har en granat, der. Nå. Nå, der var også Merchant, der han kom lige. Skal vi se, hvad han har? Kan du egentlig gøre det i min kongekrone? Nej. Nå. Halala. Du kan paint sprayer. Aha. Shake. Okay. Shake, hvad fanden er det? Consumable format. Nej, sake, det er nok ikke sake, det er sake, ikke? Nå, okay. Og sådan der fucking... fucking fugle, altså. Crimson cloak. Vanity item, hvad vil det sige? Vanity, det er sådan noget forfængeligheds... sådan noget, ej, look at me, ikke? Så det var sådan... Nå, men det skal jeg på, så. Only for show, ikke? Jamen, så er det er sådan noget, jeg skal på, jo. Nå. Hvor gør den det? Hvorfor kan jeg ikke tage den på? Det ved jeg sgu da ikke. Fordi at det er meningen, at du skal have den i social i din spæde. Men den kan jeg ikke tage på i social? Jamen, så har du bare spildt dine penge, altså. Nå. Fedt, mand. Ja. Nå, ja, sådan der. Ja, ja, got this now. Prøv at se, altså. I am the motherfucking king, bitch. Hey, I don't think you see. Prøv at se, når jeg går, så kan du se mine klør, de sådan stikker ud af jakken, der bare, ej, I am the claw. I am the claw. King claw. Skal vi finde en eller anden form for, ja, jeg kunne ikke have sagt det bedre selv, altså. Jamen, jeg tager tænkt på, om vi skulle få det næste, det der vand derude den anden side, ned igennem, vi kan bare lave sådan en, du ved, lige fjerne noget rope'et, og så lige cut derover eller andet. Alt det vand der er her, det skal bare ned i... Jeg kan også vente lidt, og så bare gå i gang med mig lidt. Hvorfor står det som om, at jeg er langt foran dig? Fordi du er langt foran, fordi jeg lige stoppede lidt. Hvad laver du? Ja, får vandet ned jo. Så miner du en masse obsidian, mens ikke... Nå, men skal vi vente med... Ja, okay, whatever. Så kommer jeg bare aldrig op igen. Altså, det er skide godt. Boop. Du skal fandme ikke komme her, tror du er noget, altså. Sådan der. Dø i ho, mand. Dø i ho. Kom her. Eller er du sådan en zombie der, eller hvad? Ja. Okay, ikke noget med, at der er fucking vand nede i det der, hvor vi skal mine. Så er der fandme også piratfisk nu, altså. Yeah! Det er bare sådan noget, get out of my rice. Ej, det må godt være med det der. Jeg står lige i gang med mine, ikke? Det kan godt lige gå væk, altså. Altså, jeg er faktisk ligesom, altså, hallo? Ja, faktisk. Okay. Der er den der. Det er ikke det pisse der. Men ja, det der vand, det forsvinder godt nok hurtigt, når man miner. Ja, ja. Ja, det er også bare rødt ned i de der bygninger der, og bare slugt, altså. Ja. Altså det der, jeg ved ikke om det er... Ja, det ligger totalt ned i bygningerne her. Det var faktisk lidt dumt. Det ved jeg ikke, om vi lige skulle... Men det er måske meget godt, fordi så kan vi mine nedad, og så kan vi både mine obsidian og det der havehaløj, så der. Nå. Ja. Fordi så... Så lige så snart det der irriterende... Der kommer lave kommer der, så bliver det bare til obsidian. Lige præcis. Men der kommer måske noget mere vand lige om lidt. Gungol, mand. Mega flunk, altså. Mega flunk. Mega flunk.
Oh, ja, yeah, sure. Kom der lige en firebat ud af... Du kan godt lide bøf af, altså. How do you like the bøf? Well done, medium rare og super flægt. Jeg vil gerne have min bøf super flægt. Og din eneste respons er bare... Hvad vil du ellers have, jeg skal sige, altså? Jeg vil også have den super flægt, altså. Jamen, altså, flægt er vi det, altså. Det er faktisk genialt det her, fordi så... lige snart jeg har mindet af Hellstone der, så kommer der Obsidian ud af det. Nice. Det er jo genialt, altså. Genialt. Ja, genialt. Genialt. Jeg kan huske det der afsnit, hvor du sagde, ej, hvor er du dum, mand, du spilder bare totalt din tid, hvad laver du? Så ja. Kommer de der sådan 5 dage efter, du er genial. What? No. Jeg har sgu aldrig sagt, du er dum, hvad snakker du? Forget it, mand. Altså, dine kommentarer til mig, de svinger bare rundt, du er en idiot, mand, du er genial. Synes du, jeg er hypo, hvad fanden hedder det? Nej, det er fint også. Jeg tror, ja, nu har jeg til gengæld så brugt alt vandet derfra. Mm. Der er det en gødt et år. Ja. Hvad siger du? Er det op igen, eller hvad? Nej, det er bare, vandet forsvinder bare. Altså, der er bare ikke nok vand. Nej, det er utroligt så store mængder, og så er det ikke nok alligevel. Jeg har til gengæld fået minet... Hvor fanden er det henne? Det er 32 hellstone og 60 obsidian. Nice. That is very nice, mister. That is very nice. You can godt lide this. Hok. Ja, den er faktisk ved at få ind i armen, det her. Du er ved at slå i armen. Ja, eller sådan håndledes, eller hvad hedder den der, altså fra albuen og ud af ud til hånden. Hoved, skulder, knæ og tog. Jeg ved sgu ikke, hvad det er. Øjne, ører, næse og så mund. Oh. I min pengetank. Du ser så. Er der ikke vand hernede? Nej. Altså, der er obsidian. Ja, der er ikke vand. Derovre er der vand. I've already been there. Been there. Done that. Boo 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 boo. Very spooky spooky you. Hug på det bedste, du ved. Kom, så flyver vi en fed. Kom, så ryger vi en fed. Fuck, men der var meget af det der, ikke? Du kan godt lige gå væk, mand. Ui. Jeg husker første gang, jeg så det der, sådan... På skrift, så tænker jeg bare, is this some kind of French douche activation, eller sådan noget? Terrarier, eller hvad? Nej, det der hui, det er det. Jeg er slet ikke med at snakke om. Nej, der er, du ved, ligesom den der ule, der sådan en meme, der hvor den siger sådan, ej lol, så ser du ud, den bare griner helt vildt, ikke? Nå, det er det, du tænker på. Ja, den, men jeg... Du hvad? Du ryger forbindelse? Ja, det skal vi godt med for forbindelsesrygning, ikke altså? Så har han engang været hen og nagt det her. Oh, der er et kæmpe maleri herovre, man. I need that for a living. Jeg kan se, at jeg skal bruge sticky bomb. Nej, der er faktisk en dør der. Var det dig eller mig, der lige røg der? Eller? Det var det totalt. Altid dig. Okay. Har I fået det største maleri her, man? Nej. Gonna mind that. I'm gonna mind that. Bing. Obsidian Rose. Nå, det var sådan en der, okay. Ja, lort. Rose? Ja, Obsidian Rose er sådan en sådan ting, der gør, at når man falder lava, så sker det ikke lige så meget. No. Yes. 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 Vi skal faktisk til at stoppe. Jeg håber, at nyt den episode, hvis I har. Så husk at like, og ses vi bare i morgen. Samme tid, samme sted. Samme nat. Samme douches, altså. Ej, ej.